Jeg hedder Philip Taftrup Jørgensen, og jeg har skrevet i mange år. Startede med at skrive digte og begyndte så at skrive noveller og ryger nok mere over i noget, der ligner en roman. Jeg har også lavet journalistik på aviser og redigeret en masse tekst og en gang i tidernes morgen læst filmvidenskab. Men skrift har altid fyldt meget i mit liv. Jeg husker engang bedstefar plukkede et æble fra et træ i vores have og spiste det med sin lommekniv. Han foldede værktøjet ud og gik til frugten med en systematisk perfektion. Klare, lige snit, fuldt af den sprøde lyd, når stykker blev vristet af æblet, før de blev ført op til munden på knivsbladet. Et spørgsmål om æstetik til dels. Kongen af Bali er et portræt af en sur gammel mand. Sådan et kærligt humoristisk portræt af virkelig en gnavpot. Og den ligger sig sådan i grænselandet mellem dokumentar og fiktion. Den portrætterede af min bedstefar, som var sømand for ØK og rejste i Østen i 30'erne. Og oplevede nogle vilde ting derude, som han havde svært ved at få resten af sin tilværelse til at leve op til, da han kom hjem. Og derfor blev han sur og bitter og fortrød, at han ikke var blevet i Østen. Det var ligesom sådan en refræn, der kørte, at jeg skulle være blevet i Østen. Og det skulle vi andre ligesom høre på for mit vedkommende i de 30 år, jeg kendte ham, og andre skulle døje med det længere. Ikke? Og han blev sådan en rigtig familietyran. Først og fremmest er det en handling udført af et menneske, der bliver iagttaget af andre eller af sig selv. Sådan spiser en verdensmand sine æbler med en skarpsleben lommekniv, for at distancere sig fra alle dem, der må bide direkte af frugten. Kniven er det redskab, der adskiller nydelse fra simpel sult. En markør, der løfter dig over Shanghais slum og ind i overklassen. Den nødvendige gestus. Det er jo sådan, når man skriver, så er konflikt rigtig fedt. Der skal være konflikt i en god historie. Så derfor var min bedstefar en rigtig god romankarakter. Af samme årsager, som han var ulidelig og være i familie med, var han virkelig dejlig at skrive om. Fordi der var ligesom, han gjorde og sagde alle de forkerte ting, og det fungerer rigtig godt, når man skal skrive. Det er røvirriterende, når man holder børnefødselsdag, og der er en, der sidder og splitter det hele ad, men når man skal skrive prosa, så er det en god motor at have en virkelig idiot. Bogen giver ligesom et portræt af Danmark over 100 år. Det er et portræt af dem, der byggede vores velfærdssamfund. Han lever fra min bedstefar fra 1913 til 2008. Og det er en voldsomt lang periode at skulle dække en bog, så derfor bliver det sådan nogle nedslagsglimt. Så det er sådan meget kort, koncentreret, koncis prosa om en masse forskellige ting fra hans liv. Men altså, så der er både scener fra Østen i 30'erne, hvor han var afsted som maskinmester for ØK, og der er scener fra Tostrup i omkring år 2000 og noget, hvor han kører ned og spiser på et plejehjem og sidder og godter sig over, de andre gamle har det værre end ham selv. Og så er der scener fra familie, fødselsdage og ting, hvor han går amok, når vi ikke hylder ham nok for alle de ofre, han havde bragt for familien. Dråberne slog mod kalesjerne, mens de gennemblødte kuglier skuttede sig i monsunregnen. Bedstefar fik øjenkontakt med en og nikkede. Jeg synes, der ligger nogle helt anderledes gode historier, når du går de 2 generationer tilbage, fordi de fandme var ude i verden og havde hænderne. Han var jo maskinmester og stod og fik olie på den, og i land i Bangkok og luder og druk og slå på tævne. Hvor min fars generation ligesom satte sig ned ved et skrivebord, og min generation er blevet siddende. Ikke? Altså det er sgu ikke lige så ophidsende at skrive om. Så man skal lidt tilbage. Snart skulle han igen ligge med en Burma-pige ved sin side, som Mads Lange af Bali, fra ingenting til konge ved egen hjælp, på trods af verden. Humoren i Kongen af Bali, det er jo sådan tragikomisk på en måde. Men komedie er jo tragedie plus tid, ikke? Så jeg skulle have ham lidt på afstand, før at jeg ligesom kunne se det morsomme i ham. Men han gjorde og sagde nogle forfærdelige ting, som stak ud. Og at have fundet
en person til i en bog, som altså, jeg kunne bare lade ham tale, og så alt, hvad han sagde, clashede med alle os andre. Ikke? Så det var egentlig, ja. Bedstefar ville bæres i guldstol. Hele vejen fra Tostrup til Horehuset i Shanghai. Det var hans børn, der skulle gøre det. Der skulle være franske vine undervejs, skænket fra højre, gule tjenere med overdådige retter og skåle med revet kokos, symfoniorkestre i forgyldte koncertsale, og de skulle sige tak. Min bedstefars store problem var, at han ikke havde blik for alt det, der var gået godt i hans liv. Altså han havde egentlig faktisk et ret dejligt liv. Han blev 95 år gammel med helbredet i behold. Han fik 2 børn. Han havde sit eget hus. Han kunne køre bil langt op til han var et par 90. Ikke? Altså han lever det der gode socialdemokratiske mønsterliv, ikke? Men han kan overhovedet ikke sætte pris på det, fordi han bare vil have mere. Så hvis man skal lære noget af kongen af Bali, så er det vel, at man skal lade være at pine sig selv med at opnå sådan nogle umulige ting, og tro, at livet vil blive lykkeligere, hvis man var et andet sted. Fordi man så vil, altså jeg tror, det hænger meget sammen med ens personlighed. Han ville lige meget, hvad der var sket for ham, fortryde det. Fordi der var altid noget, der kunne være bedre.